Mit navn er Thomas. Jeg er fysioterapeut og personlig træner her i Performance Gym. Jeg er medejer. Min primære arbejdsopgave er nok todel. Jeg har halvdelen af min tid står med almindelig drift, altså med kunder på gulvet. Og den anden halvdel er det administrative i firmaet. Alle de roller, der nu følger med, når man har en selvstændig bæks. For det første, jeg er jo jyde, ikke? Så det her med at skal beskrive sig selv, det kan godt være svært. Det bliver jo nok monotont, ikke? Jeg bor ikke så langt væk fra der, hvor vi har vores træningscenter i Fredensborg. Der bor jeg sammen med min dejlige kone, Fanne, som jeg også har bæksen her med, og vores 3 børn. Holger, Vanna og Sylvester. Planen var egentlig ikke, at jeg skulle være personlig træner, da jeg startede med at læse til fysioterapeut. Men da jeg så kom lidt i gang, så fandt jeg ud af, at det var egentlig langt federe at have folk aktive, frem for at de bare skulle være passive behandling. Sådan bundærligt, så ved jeg, at jeg er super ambitiøs, og det gælder især på min egen vegne, men det gælder også på mine klienters vegne. Jeg tror, det jeg elsker mest, det er at se, når folk de lykkes med noget, og måske særligt noget, de har haft lidt svært ved. Primære motivationsdrivers for vores kunder, det er, der er rigtig mange, der sidder til en første samtale og siger, jamen, det er jo ikke fordi, jeg skal være et brød ligesom dig, udover det er en kompliment. Så er det jo det færreste, vi hjælper folk med. Altså jeg plejer at sige, at det der handler mere om, det er, at vi skal være hverdagsstærke, vi skal enten have noget funktion, eller i hvert fald sikre på, at vi bibeholder noget funktion. Du skal booke en uforpligtende samtale med mig, hvis det er, at du går op i at få noget hjælp og noget vejledning fra en personlig træner, som går rigtig meget op i dig og dine behov, er kompromisløse med kvaliteten, og så glæder jeg mig bare rigtig meget til at høre fra dig.